bare. Mit hår, det er ikke så langt. Ja. Det ligger sådan lidt frem. Det er meget tykt. Ja, men du kan godt trænge til at få klippet 10 cm af det lidt. Det fik jeg for et par måneder siden. Ja, så 5 mere. Men det er skide sødt. Fordi man kan se, det var før jeg blev behandlet for hepatitis C. Og mistede alt det hår. Det har aldrig rigtig kommet sig. Nej, men var det ikke også pandehår, der var krøllet lidt? Det har fået for mig det varme. Det har aldrig rigtig kommet sig, som det var. Nå. Aldrig. Pandehåret har sit eget liv, alt efter hvor tæt det kommer på stearinlysen. Ja, han vil godt se, dengang det lignede sådan noget uld. Jeg gider ikke gøre det. Nej. Så har du taget et andet billede, hvor jeg også sidder. Der har jeg briller på. Ja. Og nederdel. Det kan jeg ikke huske. Der sidder jeg også i din sofa med din. Jeg kører politiet over. Det er godt, vi har rent med i posen. Der er ikke noget med politiet. Nej, det er sådan set heller ikke. Det har jeg faktisk ikke haft i rigtig mange år. Okay, det er hundevogn. Vi sad 3. Ja, det er dem også. Vi sad 3 i den der varebil der, ikke også, ikke? Og sådan noget der, ikke også, ikke? Og så var jeg bare så bange for, hvis vi blev stoppet, så jeg skyndte mig der og tage den til min patter. Det er endnu sjovt. Hvad fanden skulle jeg sige? Det er svineri. Ja. Det er dansker. De er simpelthen blevet lige så slemme som gulvet. Ja. Og så har vi McDonald's derovre. Ja, jeg skal lige over have en milkshake. Jeg giver. I rundkørsel, der ligger der affald fra McDonald's. Jeg kan godt se det. Hele vejen, det første stykke ned ad Viborgvej, ligger der affald. Og har en Nyborg, mand. Det er toppen af poppen. Det er min yndlingsbiks. Det er den der. Du ser, sæt dem i laden. Ja. Skal jeg ikke give en milkshake? Vil du ikke have det? Det har de herovre på McDonald's. Jeg giver. Hvor? Nå, okay. Nej, men så vil jeg skal bare have noget koldt. Jeg vil have en is. Så. Jeg går med bagvejen. Ups. Ja, på det rigtige tidspunkt. Nå ja, nej, men jeg tror, vil du ikke have en cola eller noget? Man kan få 2 for 30. Ej, det er min yndlings. Koster den ved. Der er ikke 2 for 30. Nej, desværre, det er ikke noget ved. Ja, men sådan er det. Hvad vil du have? I'm giving. Jo. Ja, men jeg er ikke til sådan noget. Er du ikke? Okay, vi kan godt have taget 2. Okay, det må du selv bestemme. Nej, jeg ved godt. Det er faktisk sjældent, at jeg overhovedet har set det med sodavand. Nå. Ja. Ja, så går det jo nok. Kaffe. Varm chokolade kan du få. Latte. Ja, jeg kan en kop kaffe gå og drikke, så kan vi sidde... Stor latte. Vi kan sidde os på en skrant her sted og drikke en kop kaffe. Skal vi det? Så gør det. Stor latte. Super. Så vil jeg have en stor penis. Ej, det sagde jeg ikke. Det vil stå. Hvad? Skal vi have en black kung fu? Hørte du, hvad jeg sagde? Hørte du, hvad jeg sagde før?
Det vil have en stor penis. Nå, her er vi også inde på noget rigtigt. Hvad står det her? Filur. Kung Fu. Kaffe. Nej. Du har en penge. Nej, det er en penge. Og så skal vi lige have 20 prins. Har du det? Ja. Ja. Eller er det også det der? Nej, men det er ikke kort, det her, vel? Det er ikke, nej, det er sjældent, det her. Også kortkort. Nej, det er ikke kontokort til kortet. Hallo, du tager ikke mod kontokort til Q8. Hallo, nej. Nej, du sagde bare, du to af det. Jeg har også OK-kort, men det går heller ikke. Har jeg fået cigaretter? Var det prins? Ja, lad os bare se det. Det var en donor. Nej, rød Cecil. Det er det bedste. Prøv at se. Dem har jeg selvfølgelig. Se. 109. Har du lejer? Ja, jeg er Med? det tror jeg ikke. Nå, men så skal vi have en lejer også. Hvad for en? Står der også? Elle, bille, helle på helle. Altid cheap. Det er det eneste, der virker. Ja, den koster 16 kroner. Ja, men det er det værd. Så vil han være den grimmeste, så vi kan have den fred. Se halvdelen. Skal vi have en kage også? Jeg skal have en kage. Jeg vil have... Jeg ved ikke, hvad det er, der har. Nej, men den der med... Jeg står og kigger på den der. Nej, jeg står og kigger på den der nede. Den lyserøde der. Det eneste, jeg kan lide af den slags, det er dem med sovs. Hvad er det for nogen? Ja, den har det. Ja. Men det er donuts med sovs, det er det eneste. Men de her, de er altså også gode. Skal vi tage sådan to? Og de er også gode. Så tag sådan to her med den. Kender jeg heller ikke. Det er fuck det. To af de her, dem her nede. Eller hvad? Gider du have dem? Eller en. Nej, fanden heller. Kæmpe måltid. Nej, det er lige meget. Så har vi til morgen også. Nå, så to. To chokolademuffins. Jeg tror hvad? Det her det er billigere end at tage Bilka. Det er en god mulighed. Ja, tak. Tak skal du have. Jeg skal have en. Skal jeg holde? Jeg skal have en dåse tobak. Dåse tobak? Ja. Hvad kan jeg se? Det bliver Red Bull. Ja, det er det bedste. Super meget fint. Ellers må jeg over igen. Ellers så køber jeg det der ris, der til at rulle i hånden. Ja, det er en pisse. Jeg har nogle derhjemme, men det er... Ja. Andre. Hvorfor får du ikke mindre end det? Fordi at jeg er retarderet. Ja, Så fordi det ved jeg godt. Fordi jeg har fået fenis. Jeg troede, du havde lært. Nej, jeg har indlæringsevne, det er svært. Måske det første af med mig. Så det er din. Ja. Nå ja.
Her i. Se, Sådan. så skal denne ryge. Skal du også putte i. Ja. Sådan. Den her skal du også putte i. Sådan. Osten, så den skal. Så skal vi have kaffe og kage. Er der ikke en bænk eller sådan noget sted? Ja. 3 timer senere. Og McDonald's, kan man ikke sidde udenfor derovre? Nej, udenfor. Ja, stadig, vi kan sidde og glo lidt. Nå. Hvis vi går opad mod, hvor jeg bor, der var jo sådan nogen at sidde udenfor på hele vejen op. Så er vi. Lad du mærke til det? Jeg er også søde børn. Kom. Hvad kommer du af med for alt det her? Jeg ved ikke, 150 eller noget. 58, tror jeg. Det er meget. Kom. Så fik Benjamin kram, så dræbte Janne vil have sin eks tilbage. Det vil vi andre sgu ikke. Fuck X. Og her bare det. Men sover ekstra godt om natten, fordi hold kæft, fordi bare det hvide, det kan Brian ikke. Nej, altså jeg er ligeglad. Jeg tænker slet ikke på. Gør du ikke? Og det er heller ikke sådan, at jeg går og håber på, at han har det rigtig skidt. Nej. Altså, Og jeg går heller ikke og har rundt med ham. Jeg tænker bare ikke på. Jeg tænker bare på, hvor er det fedt. Det er slut. jeg nyder bare min leje. Jamen, jeg vil også våge at påstå, hvad her det Helle. Du kan rejse dig op nu, ja, og du har ro i hovedet, ikke også, ikke? Han snakker uafbrudt. Ja, og så skulle du bare holde op for sanden af, så rygterne de ikke kan gå, bla bla bla. Jeg faldt i gryden som barn. Jamen, det er også en skrant, fordi... Og så skulle man tro, men det er ærgerligt. Hans mor lige der. Ja, jeg kan sgu godt forstå, at hans mor hun mishandlede ham. Altså, han er lige stand. Ja, To af alle. det var det. Prøv at vi kunne sidde oppe på skrænten her. Kan du det uden at få en livsbetændelse? Skal vi lige holde pitstop her? Jo, vi ryger en smøg. Jeg er glad for at sidde deroppe, hvor jeg foreslår. Okay. Nu skal jeg jo ikke være besværlig. Siden er herfra og hen til Bilkøen. det er helt var det Der er der rækkehuse. Nå, Og hele vejen op. Og den vej der, så kører lige ud i Rungsted. det er fedt nok sted. Der er der rækkehus. Bare du har Harald Nyborg, mand. Det er østjysk. Østjysk. Jeg har heddet noget andet. Og i det møbler. Ja, Gud, er det får rigtigt? nu, og nu åbner de Silvan og hjem og fix herovre. Hold da kæft, mand. Nyborg lige hernede. Ja, så skulle lige få det for mig til at flytte herud også der. Og så Bilka, det tager mig 10-12 minutter at få hen til Bilka. Det var jo stærkt. Mhm. Der er altså ikke ret langt, men der du står på hernede, lige hernede, og så kører du forbi et busstop et sted, og så skal du af ved det næste. Længere er der. Nemt. Og den anden vej, der ligger Superlet. Hold kæft, mand. Ja, men hvad fanden er problemet? Du har ikke brug for en mand, så. Hej, Frank. Hej. Smukke dreng. Hey. Hey. Hvad nu? Skal vi ikke give dem en suger? Det bliver bedre og bedre end Så vil jeg med dem. hvor kommer alle af med. Se, de der, dem her ting, du kunne sidde på. Nå, er det her?
Skal vi lige finde en? Sladrer. Ellers så kunne vi hoppe ind i en have. Men alligevel. Det er det også. Hvor du bor henne? Jeg bor lige der. Nå. Ej, det er nemt at fare videre. Du kan se skyggen af hjørnet af mit røde bord derovre. Nå. Og der står. Og så bare, her kan vi sidde. Skal vi det? Jo, men i solen. Nå jo. Bor der nogen herude, du kender nogen inden for byen? Jeg bor i min nabo, som jeg har været vildt for at stemme. Hun har fortalt, at det kan helt Jo, vist. endelig hende, der har fået hende hjemme. Det er hendes søn. I Krølhård. Ja. Hej, Mubi. Hej så. Muffe. En god, altid en god måde, kontakt med. Pitstop. Ja. Der er mange enlige mænd herude. Nej, for enlige. Men det er bare dem, der går med hundene. Men jeg har mødt mange. Det har været 16 minutter her. Jeg har filmet alt fra vi gik til nu. Er det rigtigt? Mhm.